when I'm falling down, will you pick me up again when I'm too... Der er noget galt. Den er slet ikke normal. Ved du hvad, jeg tror altså, der er simpelthen noget galt her i det hus her. Ja, det var fandme varmt i går. Jeg svedte. Er du helt enig? Der er fandme noget galt her. Det er der er fandme noget galt her. Der er fandme noget galt her i det hus. Det er normalt. Og ved du også den der ejendomsmægler. Kan du huske ham? Kan du huske ham? Kan du huske ham? Ja. Han tog mig med på badeværelset og det hele. Jeg var fandme bange der. Ja. Og ved du, han var 5 sekunder, han var. Han var 5 sekunder. Ved du hvad, der er fandme noget galt her. Ja, jeg kan simpelthen fornemme det, jeg kan fornemme det, jeg kan. I håret også. Jamen det er jo længere. Det kan jeg simpelthen. Det kan jeg fornemme. Det kan jeg bare. Så må jeg gerne her. Kæft, det er en god kaffe med. Den er bedre end i går, det er helt sikkert. Kæften er god. Ja, det er godt, vi fik renset for kæft. Jamen. For helvede, jeg sveder. Jeg blev godt nok også lidt våd, det må jeg sige. Jeg blev godt nok også lidt våd. Den kålstudning der, den kommer godt nok tilbage da. For satan, det er stå. Vi går en tur. Ja. Ja. Jeg skal godt nok godt lige... Gå lige noget skid. Skid nu. Hold kæft, vi skal have nogle vasser. Nej, jeg svedte du. Hold kæft, det vil du ske. Altså, vi skal op og have de vasser. Det er fandme. Vi skal fandme have nogle vasser. Nøj, vi skal have de vasser. Jeg sveder af. Ja. Kæft, nogle flotte campingvogne, de har. Hvad, Sune? Har du tænkt på det, var? Ja, jeg har set den der store luksushuser til 930.000. Men jeg vil ikke pæn. Den er for dyr. Ja, det er for dyr. Ja, den er lidt for dyr, synes jeg. Ja. Så kan vi da bare købe et fortæl i stedet. Kom til det. Klokken der ringer. Der er vasser. Der er vasser. Hvor satan, vi skal have nogle penge til de vasser.
Du ved jo, hvordan jeg har det. Jeg skal have wienerbrød fra morgenen. Jeg kan ikke klare det. Det virker. Nu kom der noget. Gå. Så. Hvad så? For helvede, vi er lukket! Nu skal du tro, vi ikke komme back om en halv time af vel? Hvad fanden tænkte I på, hva'? Hvad skal han? Vi har ikke nogen masser, vel? Vi skal have masser, jo. Vi har lukket den derude. For helvede, hvad fanden er det, du skal derude, og så kan få masser der? Har du anbefalet? Nej! Prøv at kigge over andre briller. For helvede. Hvad så? Ballade med jer. Ballade med jer. Kom her. Så er der noget frygteligt noget væk og forbasser, hva'? Ja. Den skør galling, hva'? Den skør! Nu skal jeg sagt mig give dig en. Jeg skal sagt mig give dig en. Gør det, hva'? Så gå væk, hvad laver du ballade der på den her side, hva'? Så er der ro! Der er ro nu! Det er ro nu! Hvad laver du ballade med jer? Det er fandme irriterende. Gå til fader alt muligt. Nu er du væk! Kom så, giver det. Jeg har dårlig mave. Giver det. Min ryg. Min ryg. Se om vi kan finde dem. Tror det er hjemme. Det ved jeg ikke. De plejer efter barsel på den her tid. Nå, jeg savner en voksenæg i min hånd. Jeg ved at filme den af. Nej. Nej, min hue. Kom, Jørgen. Kom, vi skal ind og finde Inga. Nej, det er noget, jeg har pubeshår i øjnene. For satan, ham bageren, han var irriterende. Ja! Kan vi ikke få det i basser? Jeg sagde, at han var basser. Hvad fanden er det? Hvad satan? Det er svigermor. Ej, det smiger for. Nej, for Er de døde? Nej. Hvem ringer efter politiet? Det må vi gøre. Eksorcisten. Det må vi gøre. Jeg synes, der var noget skummelt. Ja, her er sådan en mærkelig drømme. Der var noget skummelt. Det er der ringe efter eksorcisten. Ja, det er også. Det er vist Kan også, tror allerede jeg. lugter af nogle Det spil. er vist Der også. lugter sådan fiskeagtigt. Det må du undskylde. Ja, jeg oplevede. Men du var simpelthen noget, der skete, hvor vores mine bedsteforældre blev slået ihjel. Simpelthen. Det er det, der er sket. Det er det, der er sket. Simpelthen. Og det, så, ja, det er altså, ikke godt. Nej. Vi regner med, det er en følelse, der har gjort det. Det er fantastisk. Det er selv, du sagde. Det er det her. Det er det her. Det er det. Det er det gode. Det her. Det er jo klart, der må. Men Jeg kan smage på salt, ja, det er et spøg. lad os nu komme til sagen. Kom til sagen. Igor. Altså, det er det, der sker, Igor. Det er, at de blev slået ihjel af, vi tror, det er et spøgelse. Vi tror altså simpelthen, det er et spøgelse. Jeg kan også smage på salt, at jeg tror, der er nogle spøgelser her. Men ja, I skal bare lægge noget peber ud, så skal de sgu nok hjælpe. Skal det hjælpe? Ja, Peber og mel. men nu er det sådan, kan det betales med lidt sådan, fri nok. Nå, det er 100, men ja. Ja, du kan få det vildt for andre betalt. Hvis vi ses næste torsdag i Ulspris, Så er jeg ikke hjemme. det er 5 millioner. Det er en aftale. Det er en aftale.